Det er så anderledes end at være præst i Danmark og være her, fordi det er, sådan, det er virkelig komplet. Man er præst, og man er koordinator, og fundraiser og alt muligt, og det er meget skægt at være med til. Den største forskel er selvfølgelig, at Folkekirken i Danmark er en statsstøttet kirke, som giver en utrolig, det giver en tryghed jo, men det giver også en energi et eller andet sted, det er utrolig svært at lave noget om i Danmark, fordi du skal igennem så utrolig mange instanser for at få lov til at lave de mindste ændringer i gudstjenesten eller i menighedsarbejdet. Og det er jo selvfølgelig, fordi den er statsstøttet, ikke? Og det er jo dejligt at have økonomien i orden. Man ved altid, at alt er der. Der er betalt for hele kirkebetjeningen og for vedligeholdelsen af kirkerne og min løn, ikke mindst, og min præstebolig. Men det giver altså også lidt, at engagementen går lidt fløjten. Og det er jo det store problem i kirken i Danmark, at det kan godt være, at 85% af danskerne er medlem af folkekirken, men det er måske 1%, der bruger kirken. Hvor man kan sige, at herovre der er kirken jo på det frie marked. Og det er vi alle sammen. Det er vi jo også som dansk kirke, fordi vi ikke er en del af dansk kirke i udlandet. Vi er 100% selvstændige. Så det vil sige, at alt hvad vi gør her, det skal understøttes af menigheden. Så vi skal fundraise, vi skal samle penge ind, og vi skal sørge for, at der er noget, der er ved at komme for. Ellers er kirken her ikke. Og det kan jeg egentlig godt lide. Jeg kan godt lide, samtidig med, at det også kan være stressende, men jeg kan godt lide, at man skal vise, at der er en grund til, at man er her, og at folk godt kan lide at komme her. Hver søndag er en fundraising, ikke fordi vi samler penge ind under hver gudstjeneste til kirken, men så har vi golfturneringer, vi har fodboldturneringer, vi har sommercamp for børnene, vi har koncerter, vi har foredrag, vi har Books and Breakfast, sådan en serie, hvor forfattere kommer og fortæller om deres bøger, og folk de kommer for morgenmad og er en del af det, og så har vi koncerter med vores egen folk her. Vi havde sidste lørdag sådan en stor valentineskoncert, hvor der blev sunget klassiske kærlighedssange og arier. Og så kommer folk og er med til det, jeg spiser med. Og dansk aften, som vi har hver eneste måned, det er så også sådan en fundraise-aften, hvor man betaler $25 for at komme og spise her, får noget rigtig god mad. Og så er der så nogen, der sponsorerer den aften også, og det er sådan en måde at sponsorere kirken på. Man har mistet samspillet med befolkningen i Danmark. Og så er der jo det, man kan ikke rigtig sammenligne amerikanske vilkår med danske vilkår. Det er to vidt forskellige lande. Ikke? Danmark er en lille lilleputstat på mange måder, ikke? Og vi har det jo godt. Ikke? Og det er dejligt, og vi har meget at være rigtig stolte af. Og folkekirken er også noget af det, vi kan være meget stolte af. Men det har også været lidt af en sovepude for folkekirken og for religiøsiteten i Danmark, at alt har været taget sig af statsapparatet, fordi så mister du altså, at folk også har en fornemmelse af, at de skal gøre noget for, at den er min kirke. Når vi holder gudstjeneste her, så har vi den der amerikanske del inkorporeret, også med, at vi hilser på hinanden, at vi siger goddag til hinanden i løbet af gudstjenesten. Hvor man altså igen gør meget ud af at sige, at man lægger mærke til, hvem der er, der sidder ved siden af en. Ikke? Og man vil gerne hilse på nogle nye mennesker, hvis de er her, så de bliver budt velkommen. I stedet for, som man jo desværre ofte kan opleve, når man går i kirke i Danmark, så kan man sidde i en gudstjeneste, og der er ikke nogen, der bemærker en. Og man kan også smutte ud af døren igen, før der overhovedet er nogen, der bemærker, man har været der. Og det er lidt trist, at det er sådan. Kirken, den er kirken for sig, og man har også et helt specielt kirkesprog, ikke? Som er forældet på mange måder. Der er jo mange af de ord, som man bruger i kirken, dem bruger man ikke uden for kirken. Og derfor har jeg jo også fundet ud af herovre, at jeg holder meget af at prædike på engelsk. Det er faktisk meget lettere at prædike på engelsk, fordi de ord, som jeg bruger herinde, den bruger du også uden for kirken. Ikke? Så der er ikke den der overgang. Man kan sagtens, det er faktisk bare meget lettere. Og når jeg skal prædike på dansk, så skriver jeg prædiken på engelsk først, og så oversætter jeg den bagefter. Så kan jeg indimellem have problemer med at finde lige nøjagtigt de her ord, fordi det kommer til at lyde så floromvundet på dansk. Og det har du sikkert også oplevet. Der er mange af de ting, som bliver sagt i det amerikanske sprog, som har en eller anden religiøs undertone. Ikke? Når man siger, God bless you, eller et eller andet. Det kommer helt naturligt, ikke? Så ordene ligger der meget. Der skal jo være noget til, at vi siger i Danmark, vil Gud velsigne dig. Ikke? Folk herovre er utrolig åbne. Når man kommer som anderledes, det er der jo mange, der er anderledes her, fordi det er et pionersamfund og et samfund, der er lavet af folk, der er kommet fra mange forskellige lande. Og så er det et ungt samfund i forhold til den gamle kongerige i Danmark, ikke? Og man er vant til, at der kommer folk fra alle mulige forskellige kulturer, så man er velkommen over for det. Man er ikke bange for nye indtryk, der kommer udefra. Tværtimod så omfavner man det, og er vant til, at man kan blive beriget derigennem. Hvor man jo egentlig først er begyndt lidt
på det i Danmark nu, fordi vi har været vant til at have et lille samfund, hvor vi alle sammen har været ens. Og vi også alle sammen har tilhørt den samme kirke, ikke? Og det gør vi jo ikke mere. Og det har vi lidt svært ved at indstille os på, og derfor er der nogle store problemer i Danmark, som vi ikke har taget hånd om. Og det er synd, fordi det går ud over de forkerte folk. Herover der kan man sige, der har du en større, der er simpelthen højere til loftet. Og det kan jeg godt lide. Og det kan jeg også godt lide at give videre til mine børn. At de også har en fornemmelse af, når de går i skole, så er der altså alle mulige forskellige etniske mennesker blandet ind. Og det er godt nok, og der er mange forskellige religioner blandet ind også. Så at de har venner, der er muslimer, hinduer eller ateister, det er fint. Ikke? Fordi det giver kun et større perspektiv ud mod verden. Thank you.